Menneskerettigheder er de rettigheder, man har, simpelthen fordi man er et menneske. I begyndelsen var der ingen menneskerettigheder. Hvis man var sammen med de rigtige folk, var man i sikkerhed. Hvis ikke, så var man ikke. Men så besluttede en fyr, der hed Kyros den Store, at ændre alt det. Efter han erobrede Babylon, gjorde han noget revolutionært. Han erklærede, at alle slaver nu var fri. Han sagde også, at folk havde ret til at vælge deres egen religion, uanset hvilken gruppe de var del af. De indskrev hans ord på en lertavle, kendt som Kyros' cylinder. Og sådan blev menneskerettighederne til. Ideen spredtes hurtigt til Grækenland, Indien og til sidst til Rom. De lagde mærke til, at folk instinktivt fulgte visse love, selvom de ikke fik at vide, at de skulle. De kaldte dette naturret, men folk ved magten blev ved med at tilsidesætte dem. Ikke før 1000 år senere i England fik de endelig kongen til at være enige i, at ingen kunne tilsidesætte folkets rettigheder, ikke engang en konge. Folkets rettigheder var endelig anerkendt, og de var nu beskyttet mod magthaverne. Sådan da. Der skulle stadig en gruppe britiske rebeller til at erklære deres uafhængighed, før kongen forstod, at alle mennesker er skabt med lige rettigheder. Det vil ikke sige, at han brød sig om den idé, men han kunne ikke stoppe dem, og USA blev til. Franskmændene fulgte øjeblikkeligt trop med deres egen revolution for deres rettigheder. Deres liste var længere, og de sagde, at disse rettigheder ikke blot var tankespind, at de var naturgivende. Den romerske naturret var blevet naturgivende rettigheder. Desværre var ikke alle begejstrede. I Frankrig besluttede en general ved navn Napoleon at vælte det nye franske demokrati og krone sig selv som kejser af verden. Det lykkedes næsten. Men de europæiske nationer sluttede sig sammen og vandt til sidst over ham. Og menneskerettigheder blev igen en prioritet. Folk skrev internationale aftaler, der gav mange rettigheder til alle i hele Europa. Men det var kun i Europa. Disse rettigheder galt ikke for resten af verden. Andre lande blev i stedet invaderet, erobret og opslugt af Europas store lande. Men så besluttede en ung jurist fra Indien, at det var nok. Hans navn var Mahatma Gandhi, og på trods af voldelig modstand insisterede han på, at alle folk på jorden havde rettigheder, ikke kun europæere. Til sidst begyndte europæerne at være enige. Men så let skulle det ikke gå. To verdenskrige brød ud. Hitler udryddede halvdelen af den jødiske befolkning på jorden i rædselsvækkende dødslejre. I alt døde 90 millioner mennesker. Aldrig før havde de grundlæggende menneskerettigheder været så tæt på at blive udryddet. Og aldrig havde verden haft så stor brug for en ændring. Så jordens lande fandt sammen og grundlagde de forenede nationer. Deres grundlæggende formål var på ny at bekræfte deres tro på fundamentale menneskerettigheder, på menneskets værdighed og værd. Men hvad var menneskerettigheder? Var det Kyros' bekendtgørelse? Roms naturret? Frankrigs erklæringer? Alle synes at have forskellige idéer om, hvad menneskerettighederne burde være. Men under ledelse af Eleanor Roosevelt blev de endelig enige om en samling rettigheder, der galt absolut alle. Verdenserklæringen om menneskerettighederne. Den franske idé om naturgivende rettigheder var til sidst blevet menneskerettigheder. Så som resumé. Til at begynde med havde kun nogle få heldige nogen rettigheder. Indtil en af dem sagde, andre folk bør også have nogle rettigheder. Hvilket var mægtigt. Bortset fra at ikke alle var enige. Og det tog nogle få tusind års kamp, erklæringer og flere krige, før alle til slut blev enige om, at menneskerettigheder skulle gælde for alle. Der er forskellige betegnelser for mennesker, men i lovens øjne er der én betegnelse, der passer på os alle. Vi er alle lige for loven, men også i andre henseender. Du tror måske ikke, at menneskerettigheder vedkommer dig, men det gør de. Menneskerettigheder og kampen for dem foregår hver dag, alle steder. Da
jeg var på vej hjem fra skole. Vil de tage mine penge? Men jeg sagde nej. Jeg skreg, men de ville bare ikke stoppe. Jeg ved ikke, hvad jeg gjorde forkert. De blev bare ved med at sparke mig. De bandt mig og slæbte mig udenfor. De tog min værdighed. Hun sagde, hun ville give mig en lærestreg. Han sagde, jeg ikke lyttede. Jeg troede ikke, han ville blive så vred. Hvad har du gang i? Du skal bare give det tilbage til mig. Chill out. Jeg vil ikke chill out, når du stjæler mine ting. Vi kunne sikkert skabe noget stort drama, og så stop med at være sådan en kriminel. Jeg har ikke din telefon. Din, hør dig selv. Så du mig? Ligner jeg en tyv? Hvorfor tror du, det er mig? I'm sorry, homie. Hvad? Lad mig bare med at benægte det. Bare giv dem tilbage til mig. Så du mig? Ja, jeg ved, du tog. Hvor er dine vidner? Se på dig selv. Hvor er dine vidner? Så du mig? Så du mig? Hvis det her. Hvad? Hej.